Velkommen til Lyngaa Marine. Kom indenfor. Vi er en højteknologisk virksomhed, som producerer automationsudstyr til skibe. Vi producerer primært brostyringsanlæg til at styre fremdriften af skibet, men vi producerer også alarmanlæg, kontrolanlæg, dynamisk positioneringsanlæg. Vi producerer roranlæg, sidepropellanlæg. Kort sagt, vi laver alt til at styre fremdriften af skibet. Vores kunder bygger mange forskellige skibe, og det gør, at vi også skal levere mange forskellige anlæg. Disse anlæg er aldrig identiske, og vi har behov for at lave ny dokumentation på hver eneste anlæg, vi leverer. På et tidspunkt kunne vi se, at vi havde et behov for at digitalisere vores kvalitet og vores produktion. Derfor gik vi i markedet for at se, hvilke muligheder vi havde for at optimere denne proces. I løbet af processen blev det klart for os, at vi var nødt til at gøre noget for at sikre, at alle tegninger var rigtige. Derfor gik vi i gang med at undersøge, hvad vi kunne få af digitale hjælpemidler til at forbedre vores kvalitet. I vores stræben efter at digitalisere vores produktion og vores udvikling, stillede vi tre krav. Vi skulle have et program, som var nemt at tegne i, kunne holde styr på vores kabler, og som samtidig kunne holde styr på vores styklister. Valget faldt på C-Electrical for IGE+XAO, fordi den opfyldte alle vores behov. C-Electrical har givet større glæde blandt vores medarbejdere, som synes, det er nemt at tegne med. Samtidig har vi også sparet en række processer, herunder dokumentation af styklister for eksempel, som nu er blevet automatiseret og importeret direkte over i vores økonomisystem. I forbindelse med, at vi valgte C-Electrical, valgte vi også, at vi skulle have et antal kurser med i den samlede pakke. I forbindelse med disse kurser fik vi en rigtig god sparring fra IGE+XAO's underviser. Herunder nogle nye tegnemetoder, nogle nye måder at dokumentere på, som har gjort vores proces væsentligt enklere. C-Electrical giver os det perfekte værktøj til at opnå rigtige tegninger fra starten af. Men vi skal også videre. Fremadrettet vil vi via vores igangsatte digitaliseringsproces opnå en bedre tidsbesparelse, endnu mere forenklet og ensartet dokumentation, en højere produktivitet og allermest en endnu større arbejdsglæde hos vores medarbejdere.